Så længe jeg kan huske, har vi længtes tilbage til dengang jorden var grøn og fuld af liv. Og der var ferskvand nok til alle. Jeg kunne godt tænke mig at være dobbelt og kunne rejse tid. Men en kæde er ikke dobbelt. En kæde er halv. Og hvis man kan rejse tid, så kan man også ændre på tingene. Follow the white rabbit. Om man bare kunne resa tillbaka och ändra allt, då skulle allt vi gör nu vara helt meningslöst.